Søren Aaby Kierkegaard er kendt som en af de største og mest indflydelsesrige danske tænkere og forfattere. Han står bag en række vigtige værker. Blandt de mest fremtrædende er Enten Eller og Frygt og Bæven, begge fra 1843, og Sygdommen til Døden fra 1849. Kierkegaard dør 42 år gammel, midt i sit angreb på den etablerede kirke. Mens han arbejder på det 9. nummer af sit eget tidsskrift Øjeblikket, falder han om på gaden. Han bliver indlagt på Frederiks Hospital, hvor han dør den 11. november 1855. Hans efterladte var i vildrede. For kunne man med bevidstheden om hans holdninger til de hykleriske præster tillade sig at lade ham begrave fra statskirken? Men der var ikke andre muligheder. Begravelsen fandt sted i Vor Frue Kirke, der var fyldt til bristepunktet. Ved ceremonien talte Sørens bror, P.C. Kierkegaard, på familiens vegne, og det på trods af, at han på mange områder var uenig med Søren. Og blandt den øvrige familie var der heller ikke udelt begejstring. Især Sørens nevø, Henrik Lund, var rasende, og efter jordpåkastelsen på Assistens Kirkegård træder han frem i protest. Et øjeblik, mine herrer! Hvis det tillader, jeg er den afdøde søstersøn, og tror derfor, at du har lov til at tale et ord. Jeg er knyttet til ham med blodets bånd. Han understreger, at hans onkel har været kirkens ivrigste modstander, og at man med den kirkelige begravelse har behandlet ham yderst respektløst efter døden. Nu er det gået Kierkegaard som en spåde, til han er blevet begravet som et fuldgyldigt medlem af den officielle kristne kirke. Den kirke, han ikke ønskede at være en del af. Dermed har kirken bevist Kierkegaards tese, at vi alle er kristne, og kirken ikke bekymrer sig om at gøre os kristne. Har kirken da ikke bemægtet sig af sin arveste fjende for at give ham en kristen begravelse? Jeg protesterer derfor både på hans og på mine vegne mod, at vores nærværelse betragtes som en deltagelse i den officielle kristendoms gudstyrkelse, til han er blevet bragt herhen imod sin stedse udtalte vilje. På en måde voldtaget. Jeg er kun fuldt med for at konstatere dette nu fuldførte faktum. Hændelsen på Assistens Kirkegård var en skandale, og i mere end 20 år blev gravstedet ikke ordnet efter Kirkegaards eget ønske. End ikke hans navn blev skrevet på familiegravstedet, før i 1870'erne, da litteraten og det moderne gennembruds bannerfører Georg Brandes genopdagede Søren Kierkegaard og hans betydning. 10 år forinden var der blevet publiceret en optegnelse, hvor i Kierkegaard beskriver sine ønsker for udformningen af gravstedet. I den stod der, at det hele skulle tilsås med lavt, fint græs. I hvert hjørne skulle plantes en lille busk af tyrkiske mørkerøde roser. På en tavle, svarende til den på forældrenes grav, skulle der ved siden af de to afdøde søskendes navne være plads til hans eget navn. Og herunder skulle sættes et vers af Brorson. Et sidste ord i kirkestriden.